Ja. Så altså i forhold til... Hvad taler vi om? Karen? Ja, Sprog, Karen. Ja. Og vi sidder her på en hyggelig café og vender verdenssituationen, som vi lige ser den her nu. På en regnværsdag, ja. Og lige foran os, der er der brandvæsenet ude for at slukke et eller andet på en hyggelig restaurant herovre. Vi ved ikke lige helt, hvad det er, men... Og derudaf kommer så, at vi snakker om, at vi lever i en eksplosiv tid. Ja, det gør det. På mange måder. Og rent astrologisk, så foregår der rigtig meget her. Hvad er det i dag? Den 16. august? I dag er det den 16. august, ja. Og i dag i morgen, og i hvert fald også søndag, der står stjernerne sådan, at vi forventer noget, at ting eksploderer. Ja. Altså, det kan være politisk, det kan være fysisk, det kan være... globalt. Det kan også være lokalt, som det er her i Så det kan være mange ting, og så kan og det man er allerede startet. Ja, så kan man jo spørge, hvorfor interesserer vi os i det hele taget for, at noget kunne være eksplosivt lige nu. Og det hænger jo også lidt sammen med, at vi jo har fulgt kan man sige, den globale scene, geopolitiske scene, meget nøje her de sidste 4 år. På forskellige ledere, ikke? Ja, det må man sige. Så altså for mit vedkommende i hvert fald, der har jeg aldrig interesseret mig specielt meget for politik og den globale geopolitiske situation. Men det er noget, jeg er blevet meget nysgerrig på og har forsøgt at sætte mig ind i. Og nu berørte vi så lige det der med, at vi åbenbart, efter hvad vi hører, har en fødselsattest, som skulle udløse nogle penge, fordi der er nogle, hvad kan man sige, negative kræfter, som har brugt vores fødselsattest til at tjene penge på. Ja. Og det så vi lige snakket om, og det er noget, der er meget, på mange måder meget uforståeligt. Fordi jeg har forsøgt at sidde og lytte i mange timer faktisk til forskellige mennesker, som forsøgt at forklare, hvad det egentlig handler om. Ja, altså jeg har læst noget omkring de penge, der er blevet brugt til at handle vores fødselsattest, originalerne, er nogle penge, som er blevet beslaglagt nu af korrupte mennesker, som har tjent kassen på os. Og de penge får amerikanerne tilbage, har jeg hørt her i august, sidste i august. Så det er spændende. Og hvis de får det, så får vi jo også her i lille Danmark. Ja. Det de har gjort, det er at aflevere en kopi til forældrene, når barnet bliver født. Og så originalen har de så handlet, ligesom man handler med aktier, som vi talte om. Ja. Og det er sådan, grundlæggende forstår jeg faktisk ikke, at man kan tjene så mange penge på det. Vi er helt oppe i millioner af penge, der kommer tilbage i renters og renters rente, og hvad de har tjent på os. Ja. Og det er sådan helt uforståeligt. Men det er fedt, hvis det sker. Ja. Mit spørgsmål har også nogle gange været, jamen vil det sige så, at da jeg blev født, der havde jeg en pose penge med? Nej, det er ikke det, det siger. Nej. Det er, så jeg er faktisk... Men et eller andet sted er du en aktie, fordi du er i en handelsvare. Ja. Men det er alene det, du er født. Ja. Så hele, altså man kan jo sige... Men det vil sige, den der attest, da jeg blev født, har jo været penge værd. Og så tænker jeg, hvis ikke at det var sket, at nogen havde handlet med den, ville det så have betydet, at jeg lige siden jeg var barn, kunne have haft adgang til økonomiske ressourcer, så jeg aldrig havde skulle tvinges ind i hamsterhjulet. Ja. Altså det er sådan et spørgsmål, jeg ikke kan få svar på, men som alligevel fylder lidt hos mig indimellem, hvor jeg tænker, hvad består det egentlig af? Ja. Hvor kommer de ressourcer fra, som vi nu får tilbage? Jeg forstår, der er blevet handlet med dem, men hvor kommer de oprindeligt fra? Altså, er det fordi penge værd, der er blevet født? Fødselscertifikater er oprindeligt en opfindelse, som er lavet i, jeg tror det er USA først, var det ikke i 40'erne, som det blev systematiseret? Jo. Så man kan jo sige, dem der er blevet handlet med først, altså korrupte politikere og sådan noget, har taget de her fødselstester og handlet med dem som aktier på børsen. Ja. Og så har de fundet ud af, at der har været handlet... Det er simpelthen regnet ud, det kunne være værdien af hver eneste person er... Altså jo ældre du er, jo højere værdi har du. Der er nogen, der siger, at det er mange millioner. Ja.
dollars. Ja. Og så skal det jo regnes ud i ja. Hvilket jo så leder os ind til noget helt andet også i forhold til økonomien, ikke? For det der med, at der er mange forskellige kilder, som nævner de her ting, blandt andet Trump, som har haft den der med revaluation, altså at vi vil få, at vores, hvad kan man sige, valutaer globalt får 1 til 1, hvilket jo vil betyde, at en dinar er det samme som 1 krone lige med 1 dollar. Ja. Så at værdien, uanset hvor vi rejser hen, er 1 til 1. Hvor man kan sige, vi har jo været vant til, i hvert fald i min livstid, skulle jeg til USA, så var en dollar altså 10 kroner. Ikke? Ja. Og skulle jeg til Tyskland, jamen i gamle dage, da det var mark, der var det næsten 4 kroner. Ikke? Ja, jeg mener, den står i 6,75. Ja, og nogle lande har jo haft en meget lavere valuta værdi. Ikke? Så det, at alle lande, når det her det kommer til, hvad kan man sige, fruition, så er det jo også noget, der vil komme mange lande til gode. Og selvfølgelig individer. Jamen, hvordan vil det komme Danmark til gode? Det kan jeg ikke se. Jeg kan kun se, at det er jo fordi, at er det, når vi laver? Altså, det er, når den vending laves, hvor vi også siger, okay, nu snakker vi om fødselscertifikaterne, men også i det øjeblik, at man laver 1 til 1, plus at der også i den her pakke jo bliver talt om, at alle lande og alle individer bliver gjort gældfri. Ja. Ikke? Og vi bliver også gældfri. Præcis. Inden for det, der hedder den ramme, der hedder Cesarter. Ja. Og hvad er det for noget? Det er jo noget geopolitisk med økonomi. Ja, jeg så det faktisk her defineret den anden dag. Det var en, der havde sagt Nesara, det var sådan en amerikaner. En national... hvert bogstav, national economic, og det har noget at gøre med revaluation, altså hvor man simpelthen forandrer hele den økonomiske struktur, så det bliver til gavn for menneskeheden, både individuelt og kollektivt. Ikke? Så altså med de ting, vi hører omkring bare de her 3 ting, ikke? 1 til 1 valuta, gældfri lande og individer, plus penge på lommen. Vi får penge tilbage, og så også noget med minusskat. Præcis. Minusskat? Hvad tænker I om det? Ja. Altså prøv at tænke på, at i Danmark, hvor meget dobbeltbeskatning og trippelbeskatning vi har i forhold til andre lande. Altså, og der hører jeg i min øretræk, at når Cesarter bliver indført, så er det skatten kommer kun, når det er nye varer, der bliver importeret. Og der bliver en skat på 14% på nye, lad os bare sige biler. Ellers er der 0 skat på et ejendom. Realkreditlån bliver ulovligt. Din gæld bliver frigivet i både det, du har, hvis du har noget i hus, bil eller hvad du nu har, med mindre det er privat gæld. Så går den ikke. Så der skal man. Men prøv at høre, hvor priserne kommer til at ligge på det niveau, der var i 1955. Hvad kostede et brød? Jeg har prøvet at slå det op. Det kostede 1,15 eller sådan noget. Og noget af det kostede under 1 krone. For det kommer an på, hvad brød det var. Og dengang kunne man også få kvarte. Det er rigtigt. Så 1955 priser, hvad siger I så, venner? Og hvad så med benzin? Jamen altså... Hvad så med benzin? Ja, det er jo det. Er det 0 kroner? Eller hvad kostede benzin i 1955? Det ved jeg faktisk ikke. Men det skal vi finde ud af, fordi der er statistik omkring det. Ja. Så vi glæder os. Og det er selvfølgelig for mange mennesker svært. Også for mig indimellem at tænke, okay, jamen, for der er altid noget, kommer nye spørgsmål op, jamen hvis det er det, hvad så? Med det, og hvad så? Skal folk arbejde, eller hvad vil de sige deres job er? Jamen, der vil være nogle betingelser for en mellemgruppe, altså, hvis man for dem, der er mellem 18 og 60 år eller sådan noget, for at få nogle af de her penge kontinuerligt, så skal de arbejde. Måske ikke så meget som nu, men ellers. Og alle dem over 60, det er gratis. Ja, men jeg tror også, man skal forestille sig, og det er jo nok lidt udfordrende, vil jeg sige, altså at forestille sig, at det
liv, som vi har nu, vil være et fuldstændig andet. Fordi der er rigtig mange job, som ikke vil eksistere mere. Ja, og lad os tage det. Ja, altså vi kunne for eksempel, hvis vi tænker tanken med midtbed, eller alternative healingsmetoder, kan man sige. Og det er jo medicinske senge, der også kommer her i nogen siger i år. Ja. Vi får se, om det bliver i år eller næste år. Ja. Men i hvert fald, altså, med udsigten til det, så kan vi jo kun sige, at så vil vi kender det, vores hospitalsvæsen og sundhedsvæsen jo ændre sig drastisk. Ja. Jeg vil lige sige noget mere om de der medicinske senge, fordi det er, hvad skal vi sige, Tesla-energi på en måde. Det er det. Det er hemmelighed, altså det er nogle opfindelser, der er opfundet for lang tid siden, som er blevet hemmeligholdt, og nu er de blevet produceret i massevis, fordi dem, der har siddet på de her opfindelser, er jo Big Pharma, og alle de der bad people, som man blandt andet. Og så har de produceret de her senge, som betyder, at man kan helbrede kroppen. Ja. Alt. De kan helbrede alting. Ja. Og operere en arm. Og det er sådan noget med en behandling på, altså der bliver ikke operationer. Nej. Der kommer 3 slags senge. Men det bliver sådan noget, at du får en tid, og det bliver gratis. Så det er alle dine sygdomme, og der er også nogen, der siger, at man kan blive lidt forynget også. Jo. Alle dine sygdomme forsvinder, fordi de går ind og aktiverer nogle helbredende mekanismer, vi har i kroppen i forvejen, som er blevet deaktiveret. Det ved jeg ikke, om det er. Men altså, det er jo noget, som hvis man har lyst til at gå ind og vide mere om det, så er det jo noget, der har været praktiseret inden for det The Secret Space Program i mange, mange år. Så, men har været, kan man sige, forbeholdt nogen, og har ikke været noget, vi andre har vidst noget om. Så det er en teknologi, der har været undertrykt, kan man sige det sådan. Men ikke desto mindre har eksisteret og eksisterer den dag i dag. Og det er jo da altså, kun at håbe på, at det er noget, det vi kommer til at opleve. Okay? Ja, vi kan jo næsten ikke Nej. Det er altså, jo helt fantastisk. Det er helt fantastisk, at man skal ikke operere, så det er ikke en langsomlig helbredelse, det er en øjeblikkelig nærmest. Der er nogen, der er så syge, så de skal måske være der 2 gange, eller en behandling. Altså, som jeg har forstået det, så kan det være en behandling på 10 minutter, man ligger i en, hvad skal vi kalde det, en seng, der ligner et gammeldags solarie. Sådan en, hvor der er nogle lamper for oven og nogle lamper for nede. Så bliver det sådan, så analyserer de, jeg ved ikke, hvad de gør. Jeg ved det faktisk ikke. Nej, det ved vi ikke. Men jeg er meget interesseret i det, og selvfølgelig, og hvis der kommer et eller andet med, du skal sign up her. Ja. Så gør vi det. Ja, nemlig. Og så man kan sige, altså, når vi kigger ud i det, jamen så vil sundhedssystemet jo, som vi kender det, nærmest være overflødig, i hvert fald over en periode. Så er der skattesystemet, hvor vi må sige, at der er jo mange områder inden for det offentlige, hvor mennesker har arbejdet for systemet, og når det system ikke skal være der mere, så bliver de jo overflødige. For de har kun været der for at opretholde regler og love, som har forhindret mange ting jo i at blive iværksat af den enkelte borger og grupper. Så der vil være mange der er uden arbejde. De skal så have, man kan sige omstillingsparathed vil det nok være det ord, som er noget slidt, men som vi virkelig får brug for, ikke? Og så jeg tænker, at den enkelte, hvad kan man sige, hvis vi skal kigge ind på familier, jamen så bliver det jo en helt anden måde at være familie på, fordi der bliver mere tid til familien. Ikke? Ja, måske, fordi der er stadig nogen, der skal arbejde. Ikke? Jo, men jeg tror tænker, bare, det bliver ikke så meget. Og jeg tænker, alle faktisk vil være, uanset alder, vil være meget motiveret på en helt ny måde, fordi det er win-win. Jeg tænker, der kommer noget der kommer noget, hvor man tænker, men er det virkeligt, og alt sådan noget, ikke? Og det bliver sådan, jeg tror, det bliver en overrække, hvor man bliver sådan langsomt overbevist.
Og så finder jeg ud af, at naboen kan noget, og at naboen ser anderledes ud og løber rundt og sidder i kørestol altid. Hvad fanden sker der? Men jeg tror også, at man får et chok over, hvordan tingene har været skruet sammen. Hvem er det, der har taget pengene? Og så hvorfor skal vi betale for at leve? Hvorfor skal vi betale for at være her på jorden? Og altså, hvad er det for noget? Og det viser sig, at det har også været helt forskruet. Der er simpelthen, og så er vi blevet lullet i søvn. Den officielle mening. Altså, hvad skal vi kalde det? Og vi har talt om det før, at det er især Danmark. Vi er rigtig gode til at blive lullet i søvn af tv, og hvad siger Mette Frederiksen og så videre. Hvordan skal vi agere? Og der kan man måske sige det der med bevidsthed. Nu skal vi agere selv. Vi skal selv vi skal lære selv at tage fuld ansvar for os selv og mærke efter, hvad vi har lyst til. Vi skal ikke gøre, hvad de siger til. Og det er jo i sig selv en stor udfordring. Nej, en stor udfordring for den enkelte at sige, jamen, hvad føles rigtigt for mig? Og hvordan kan jeg bidrage til mit eget liv på en optimal, konstruktiv måde, og dermed også være en del af det, der bliver sendt ud til ens omgivelser, ikke? Så vi er over i, hvis vi siger astrologi, så kigger vi på Jupiter, som handler meget om, hvad er det rigtige, hvad er det forkerte. Og det rigtige har vi fået at vide, manipuleret med, lad os bare sige gennem politikerne, gennem systemerne. Så det er utroligt svært at komme ud af systemerne, altså ud af matrixen. Men det bliver nemmere nu. Måske. Og det tænker jeg tænker, det er et stort løft i det. Og når vi siger Matrix, så er der også stadigvæk mange, som kun kender ordet Matrix fra filmen The Matrix. Og det der med at gå vejen og finde ud af, at det rent faktisk eksisterer i vores dagligdag, og hvad det så er for nogle strenge, der går ind i ens eget personlige liv, som handler om, der holder os nede, kan man jo sige. Altså, hvad er det, der forhindrer os i at trives fuldstændig? Ikke? Lad os lige prøve at definere Matrix. Altså, hvor man kan sige, at hvis der er en Matrix, så er der også noget udenfor. Det vil sige, der er en cirkel eller noget. Der er en form for et eller andet grip, altså et grid, et netværk. Hvad kan man sige, netværk, et net lagt ind, og så kan man sige, at hvis der er lagt noget ind der, så er der også noget udenfor. Lad os bare sige, og hvad er det udenfor? Det er det. Så vi kunne lave en lille illustration. Hvis man bor i en lejlighed eller et hus, så laver man et hus inde i huset, og så siger man, I skal bo derinde i det indre hus, men I får ikke adgang til det andet. Der står vi andre og kigger på. Så vi skal sørge for, at I er inde i det der hus, inde i huset, så I ikke får jeres frihed. I skal bare køre, og så får I sådan et hamsterhjul, I kan køre rundt i, og det er jeres arbejde. Og de får lidt mad en gang. Og det er jo lidt ala The Truman Show. Altså filmen The Truman viser det jo helt tydeligt. Og vi tænker jo lidt, det er jeg i hvert fald, okay, det er bare en film. Men som årene er gået, så må jeg sige, altså, og det er muligt, fordi vores bevidsthed alligevel hæver sig, så vi begynder at kigge ud over den lille lejlighed, vi bliver placeret i. Der er noget derude. Jeg kan mærke, der er noget derude. Ikke? Og det er jo det, der må være noget mere. Og det er jo det, der er så spændende nu, når man kan begynde at mærke inde i sig selv, der er noget mere. Ikke? Og som vi så har startet med at snakke om, jamen, nu har vi fulgt med i så mange forskellige ting over de sidste 3-4 år. Så det gør jo, at vi måske rent energimæssigt kan mærke, at der er noget, der spidser til lige pt. Som er måske en optrapning af, at noget begynder at forandre sig. Ret drastisk, ikke? Som vi jo selvfølgelig ser frem til at se. Så jeg tænker, det er ordene for nu. Det er ordene for nu, tak for nu. Tak for nu.